begyndte dagen med at tænke over et simpelt, men dybt spørgsmål. Hvad indebærer et hjem? Et hjem er mere end blot et sted. Det er de mennesker, der former det. Tag Europa. Det er en mosaik af forskellige liv og erfaringer. Vi er forskellige, men alligevel deler vi mange ting. Et hjem handler om at omfavne vores rødder. Og om at forberede vores rejse ud. Det er takket være vores hjem, vi kan gå fremtiden i møde sammen. Og med selvtilliden i orden. Bygge broer, ikke grave grøfter. Et hjem handler om os alle. Om at vi støtter hinanden i vores håb og drømme. Og sørge for, at alle får en fair chance. Et hjem er der, hvor de små dagligdags ting udfoldes. Såvel som de store drømme i vores liv. Hjemmet giver os sikkerhed og frihed. Et hjem er der, hvor problemer deles og støtte findes. I grunden er et hjem stedet, hvor alle stemmer tæller, og hvor ingen lades i stikken. Rom blev ikke bygget på en dag. Det kræver en vedvarende indsats. Men slutresultatet bliver i særklasse. Europa trives og vokser gennem en fælles indsats. Udfordringer. Og fordi dets folk arbejder sammen dagligt. På små som store ting. Når det kommer til stykket, er Europa vores hjem. Et vidunder. Et sted for drømme og harmoni.